Vi skal kigge lidt på oxidationstal, som er en metode til at holde styr på elektronregnskabet i redoxreaktioner. Oxidationstallene de skrives med romertal over de enkelte atomer, og hvis man ikke lige kan huske, hvordan romertallene ser ud, så har vi dem her fra 1 og op til 7. Det er dem, I kommer til at få brug for i den her omgang. Det, som oxidationstallet angiver, det er, hvor mange elektroner det enkelte atom har optaget eller afgivet, enten helt eller delvist, i forhold til det frie atom, altså på grundstofform, hvor man ikke har rørt ved elektronstrukturen. For eksempel så kan vi se, at sølv, som bare er her på grundstofform, det skal have oxidationstal 0. Det har ikke afgivet eller optaget nogen elektroner. Det har lige så mange elektroner, som det har protoner. Kigger vi derimod på Cor 2 plus ionen her, så har den afgivet 2 negative elektroner og skal dermed have oxidationstallet plus 2. Tilsvarende kan vi se på fluoridionen, som har optaget en negativ elektron. Den får så oxidationstallet minus 1. Men hele ideen med de her oxidationstal, det er, at man ikke behøver at sidde og tænke på det her, jeg lige har gennemgået i hvert enkelt tilfælde. Lige om lidt, så kommer vi til nogle simple regler, som vi skal lære for, hvordan man tildeler de her oxidationstal. Og så kan man sådan set lidt slå hjernen fra og glemme at tænke på det her med, hvad der har afgivet og optaget elektroner, hvis man hurtigt skal have en metode til at se, om noget er blevet reduceret eller oxideret. På side 187 i Kend Kemien, der kan man se nogle regler for, hvordan man tildeler de her oxidationstal. Og der er 6 ganske glimrende regler, men i praksis så er det måske lidt meget at gå og huske på 6 regler, så jeg vil tillade mig at reducere dem til 3, som jeg så til gengæld forventer, at dem har I styr på. Og den første regel, det er, at hydrogenatomet, når det sidder i kemiske forbindelser, så har det næsten altid oxidationstallet plus 1. Altså ikke når det står alene som frit grundstof, men så snart det sidder sammen med noget andet, så er det næsten altid oxidationstal plus 1. Tilsvarende så gælder det for oxygenatomet, at når det sidder sammen med noget i kemiske forbindelser, så kan I næsten altid regne med, at det har minus 2. Der er undtagelser for de her regler, men I kommer ikke rigtig ud for dem. Og den tredje og sidste regel, det er, at når man har en kemisk forbindelse, så skal summen af oxidationstallene for de enkelte atomer skal tilsammen være lig med ladningen for den kemiske forbindelse. Det vil sige, at hvis det er en ion, så har den jo en ladning, men hvis det nu er et molekyle, jamen, så har den ikke nogen ladning, og så skal summen bare være lig med 0. Og jeg vil nu vise jer en hel række eksempler på, hvordan vi tildeler oxidationstal. Og ideen er, at når I lige har kørt de første af dem igennem, så I har fået ideen i, hvordan man gør, så pauser I den her lille film, hver gang der kommer en ny opgave, og så sætter I jer selv og prøver på at gætte på, hvad oxidationstallet bliver. Og så bagefter kan I starte filmen og så få gennemgået, hvordan det rent faktisk er. I den første opgave her, der har vi det frie grundstof nitrogen. Og hvis man kigger der på side 187 i bogen, så kan man se regel nummer 1, at i et grundstof, der har hvert atom oxidationstal 0. Og det passer også med vores regel 3, som siger, at summen af oxidationstallene skal give ladningen. Og der er jo ikke nogen ladning her, ladningen er 0. Så summen af de to nitrogenatomers oxidationstal skal være 0, jamen så må de jo have oxidationstal 0 begge to. Og vi skriver altså bare 1, 0 ovenover. Vi skriver oxidationstal for et atom. Det næste stof her, magnesiumoxid, jamen der har vi jo et oxygenatom, der sidder i en kemisk forbindelse. Og så kan vi fra vores regel 2 af vores egne regler, at sådan en, den skal næsten altid have oxidationstal minus 2, så det giver vi den bare. Og så må vi så bruge regel 3 til at regne os frem til, hvad magnesium så skal have. Vi kan se, der er igen ikke nogen ladning, så summen skal bare være 0. Jamen når O er minus 2, så må magnesium så være plus 2, for at det skal kunne gå op. Her har vi natriumoxid, og igen O, der sidder sammen med noget i en kemisk forbindelse, det skal have minus 2. Men nu er der så 2 natriumatomer. Så for at summen her kan blive 0, som den jo skal være, da der ikke er nogen ladning, så må hvert af de 2 natriumatomer, de må bidrage med plus 1. Og vi skriver altså igen oxidationstallet for et atom. Et natriumatom har oxidationstallet plus 1, men der er 2 af dem, så tilsammen er det plus 2, hvilket passer med de minus 2, vi har skrevet på O, og så passer det med, at summen er 0, som er lige med ladningen.
Nu har vi så en sølvion, hvor vi kan se, at ladningen er +1. Så derfor så skal summen af de indgående atomers oxidationstal også være +1. Men i det her tilfælde er der jo kun et atom i, jamen så må det jo bare være det, som har oxidationstal +1. Tilsvarende har vi her en oxidion, som har ladningen 2-. Jamen da der kun er et atom, så må det bare være det ene atom, nemlig O, som får tildelt oxidationstallet -2. Her har vi så en sammensat ion, hydroxidionen, og der ved vi, at oxygen, der sidder i en kemisk forbindelse, den har -2, og hydrogen, der sidder i en kemisk forbindelse, den har +1. Så nu har vi sådan set allerede tildelt oxidationstal for den her, men vi kan godt lige tjekke, at det passer, at de -2 for O'et og det +1 for H'et, hvis man lægger det sammen, så giver summen -1, ligesom ladningen siger, at den skal. Her har vi så endnu en sammensat ion, nemlig ammoniumionen, som jo har en ladning på +1, så vi skal have summen af de indgående atomers oxidationstal til at blive +1. Det første vi ser, det er, at vi har nogle hydrogenatomer, og vi ved jo, at i kemiske forbindelser, der skal hydrogenatomer næsten altid have oxidationstallet +1. Jeg skriver altså igen oxidationstallet for et enkelt hydrogenatom, men vi kan godt se, at der er 4 af dem. Så inde i vores hoved, der tænker vi, i virkeligheden så har vi nu 4+, selvom vi kun har skrevet 1+. Og eftersom summen af oxidationstallene, den skulle være +1, så kan vi nu regne os frem til, hvad nitrogen skal være i oxidationstal. Når vi har 4 plusser, og vi skal ende på 1+, jamen så må nitrogen jo så nødvendigvis have 3-, for at det her kan gå op. Så kommer vi til en sulfation, og proceduren her, den er helt tilsvarende til den, vi lige har set med ammoniumionen. Så prøv at pause filmen, og så prøv at se, om vi først selv kan komme frem til oxidationstallene, før at I går videre. Vi kan se, at ladningen er -2, så vi skal ende på en samlet sum for oxidationstallene på -2. Vi ser også, at der er nogle oxygenatomer i, og i kemisk forbindelse, der er de næsten altid -2. Men inde i hovedet tænker vi så, at vi har 4 af dem, så samlet set har vi -8. Og vi skulle ende på -2, jamen så må svovl nødvendigvis være +6. Så går vi videre med natriumklorid, og det er jo en ionforbindelse. Og den er ikke lige umiddelbart til at gå i gang med, fordi vi har hverken noget H eller O, så hvordan er det lige, man skal få startet. Men der er proceduren altså den, at når man har en ionforbindelse, så deler man den op i de ioner, den består af. I det her tilfælde Na+, og Cl-. Og hvis vi starter med at kigge på Na+, så har den jo en ladning på 1+, så summen af oxidationstallene skal give +1, og der er kun et atom at gøre med, så det må bare være den, der har +1. Tilsvarende for kloridionen skal vi have en sum, der giver -1, og der er kun et atom, så den må have -1. Og så tager vi altså bare de oxidationstal, som vi har fundet, og så fører vi den op i den oprindelige ionforbindelse, således at vi nu har oxidationstallene +1 for natrium og -1 for klor. Her har vi så endnu en ionforbindelse, kaliumfosfat, og proceduren er altså den samme som før, at vi deler op i de ioner, som den består af. I det her tilfælde en kalium+-ion og en fosfat 3-ion. Kaliumionen har igen en ladning på +1, så summen af oxidationstallene skal være +1, og da der kun er et atom, så må det være den kalium, der har +1. I fosfationen, der ser vi, at vi har nogle oxygenatomer, og dem giver vi så oxidationstallet -2, da det er en kemisk forbindelse. Vi kan så se, at der er 4 oxygenatomer, så inde i vores hoved tænker vi, at vi har 8-, selvom vi har skrevet 2. Ladningen er 3-, så vi skal ende på en sum, der hedder 3-, og når vi har 8-, jamen så må fosfor nødvendigvis være 5+. Og til sidst så fører vi altså så oxidationstallene op i den oprindelige forbindelse, og så kan vi tjekke, at det passer også her, at der har vi ikke nogen ladning, så summen skal være 0. Vi har 3 kalium, der hver er +1, så det er alt +3. Så har vi en fosfor, som er +5. Sammen med de 3, vi havde før, så giver det 8. Og så har vi 4 oxygen, som hver er -2. Det er i alt -8, så vi har +8 og -8. Så summen giver 0, som den skulle, når der ikke er nogen ladning. Endnu en ionforbindelse, natriumnitrit,
Og prøv igen at pause filmen og komme frem til oxidationstallene selv, før I går videre. Vi starter med at opdele ionforbindelsen i de to ioner, den består af, nemlig natrium plus og en nitrition, som har 1 minus. Så tildeler vi oxidationstal for natrium. Når ladningen er plus 1, og der kun er et atom, så må oxidationstallet for natrium være plus 1. Og over ved nitritionen, der kan vi se, at vi har noget oxygen, som vi tildeler oxidationstallet minus 2, da det sidder i en kemisk forbindelse. Vi kan så se, at der er 2 oxygener, så inde i hovedet tænker vi, at der er 4 minus, og vi skal ende på 1 minus, som er ladningen, så derfor så må nitrogen være 3 plus. Til sidst så fører vi så alle oxidationstallene op i den oprindelige forbindelse, og vi kan igen prøve at se, om det passer med, at summen giver 0. Vi har natrium, som er 1 plus, nitrogen, som er 3 plus, det er i alt 4 plus, og så har vi de 2 oxygener, som hver er 2 minus, det vil sige i alt 4 minus, 4 plus, 4 minus, det giver 0, som det skal. Lige om lidt, så bliver I sat i gang med selv at regne nogle opgaver, så I kan blive rigtig gode til det her med at tildele oxidationstal. Men før vi gør det, så skal vi lige se på, hvad det er, vi kan bruge det til. Vi indfører nu nemlig nye definitioner for, hvad en oxidation og en reduktion er for noget. Der er ikke noget galt med den anden definition, som vi har brugt indtil nu, med at en oxidation er en afgivelse af elektroner, og en reduktion er en optagelse af elektroner. Den fortæller noget om, hvad der rent faktisk sker. Men i daglig brug, så er det tit nemmere at bruge de her definitioner, hvor vi definerer en oxidation som en stigning i oxidationstal, og en reduktion som et fald i oxidationstal. Og hvad jeg mener med det kan vi bedst lære ved at se på et eksempel. Vi ser her en reaktion, som vi har kigget på før, og set, at det er en redoxreaktion, hvor vi har grundstoffet carbon og grundstoffet dioxygen, som bliver lavet til carbondioxid. Og vi har tidligere kigget på, at det her det er noget med, at carbon delvist afgiver nogle elektroner, som oxygen delvist optager. Men det kræver, at man har fuldstændig styr på CO2-molekylets opbygning og elektronegativitet og alt sådan noget, for at man kan regne det her ud. Men bruger vi oxidationstalsdefinitionerne, så er det lige til at finde ud af, hvad der bliver oxideret og hvad der bliver reduceret. Det første vi gør, det er at tildele oxidationstal. Og vi starter med carbon, et frit grundstof. Der er ikke nogen ladning, så den skal bare have 0. Oxygen, det er det samme, at der er ikke nogen ladning, og der er kun et atom til at dele oxidationstallene, så det må også bare være 0. Så har vi CO2, hvor vi har 2 oxygenatomer. De skal hver have minus 2, fordi det er en kemisk forbindelse. Tilsammen er det negativ 4. Og for at summen kan blive 0, som den jo skal, når der ikke er nogen ladning, så må carbonatomet have oxidationstallet plus 4. Det næste vi gør, det er at kigge efter et grundstof ad gangen, før reaktionspilen og efter reaktionspilen, og se, hvad er der sket, hvad er der ændret på oxidationstallet. Og hvis vi starter med at kigge på carbon, så kan vi se, at på venstre side af reaktionspilen, der har det oxidationstal 0, men på højre side, der er det ændret til plus 4. Så der er altså sket det med carbon, at det er steget med 4 i oxidationstal. Og ifølge vores nye definition, så er en stigning i oxidationstal, det er lige med en oxidation. Så carbon bliver altså oxideret. Tilsvarende kigger vi nu på oxygen, og før reaktionen sker, der har det oxidationstal 0, men på højre side af reaktionspilen har det oxidationstal minus 2. Så det er altså faldet med 2 i oxidationstal, og dermed blevet reduceret. For et fald i oxidationstal, det var en reduktion.